Udenrigsministeren klatrer ombord på et særligt dansk skib, der har hele verdens opmærksomhed. Ja, den er på vej væk. Og vi følger med. Så går jeg ombord på Akvatura, hvor størstedelen af de kemiske komponenter de nu ligger. Skibet er de seneste 5 måneder sejlet til og fra Syrien for at hente 111 containere fyldt med over 700 tons kemiske stoffer. Det er i de her containere, at det syriske regimes allergiftigste kemiske stoffer ligger. Det er komponenterne til saringas, som er en nervegas, og som var det, der slog over 1200 mennesker ihjel i Damaskus for snart et år siden. Hvis stofferne stadig var i Syrien og blev brugt, kunne de forårsage massive dødstal. Afhængig af, hvor mange mennesker, der bor i det givne område, så vil fataliteterne jo stige. Men 2 gram, hvis man indånder 2 gram saringas, så er det dødeligt. Så er det dødeligt. Det syriske regime har flere gange forhalet processen med at få de kemiske våben ud, og flere tidsfrister er overskredet. 16 containere befinder sig stadig i Syrien. Denne her gang er det vores fornemmelse, at der er reelle sikkerhedsproblemer, men selvfølgelig kan de løses, hvis man vil, og det har vi sagt til den syriske regering, at den tid er kommet, det skal være nu. Men samtidig fortsætter krigen, og hver dag bliver syrere dræbt med konventionelle våben. Nye rapporter peger på, at klor er blevet benyttet, og samtidig har FN ikke formået at beskytte civile eller levere hjælp, hvor der er mest brug for den. Er det lidt en falliterklæring? Jeg tror, vi bliver nødt til at sige det, som det er. Jeg tror, at verdenssamfundet føler sig ret magtesløs i øjeblikket. Det gør jeg også, fordi vi har ikke midlerne og mulighederne for at gribe ind effektivt. Udenrigsministeren håber dog, at flere mareridtsangreb med nervegasser er en afsluttet epoke.